Du kan sagtens gå dine egne veje, men du kan også gå i sporene af alt det, der var engang. Man husker historien her på egnen. Krigen i 1864 og fortællingen om preusserne, der krydsede sundet lige her, hvor udsigten i dag er anderledes rolig. Ja, der samlede de jo alle tropper af i skov, og så et eller andet tidspunkt, så hoppede de jo i en masse både, og så rådede de have og gik i land. For mig er det en historisk dag, for det var her, at tyskere de invaderede det i 1864, og med de kamper, hvor vi har i EU. Det her sted, I gør. De danske styrker gav dem kamp til stregen. Og i dag er mindesmærkerne over de faldne det eneste, der vidner om stridslysten. Børn bader og leger i vandkanten. Voksne falder i snak. Her er der plads til at vokse og mulighed for at tage sig god tid. Egnen er værd at kæmpe for. Og indbyggerne på Kær Halø er stadig dem, der gerne stiller sig i forreste række for at passe på og udvikle et særligt hjørne af Als. Skoven kan man lege i omgivet af lys og luft. Landsbylivet er et fællesskab, der gør hverdagen sjovere og nemmere, og der er altid nogen, der har kaffe på kanden. I kan cykle til Sønderborg og flyve til resten af verden. I kan dyrke vandsport og hinanden. I kan være jer selv, hvis I vil, og så kan I indrette jer i nogle af landets hyggeligste huse under en himmel, der ofte virker særlig blå. Livet på landet er lidt langsommere, men der er ingen, der er gået i stå. Udviklingen skaber man sammen, og man kan næsten alt, man vil. Det er historiens og livets gang. Det er sådan, det går, hvis man træder i sporene af hinanden. Og det gør man her. Man løfter i flok. Man lytter, og man hilser på hinanden. De unge familier, som flyttede ind, når de har boet i deres stykke tid, så vil de godt vide, jamen, hvad er historien om det hus og om den gård. Og der har vi så det op, og det kan de komme på lokalhistorisk arkiv. Alle er velkomne. Følg jer endelig hjemme.